Rasmus og går på 5. semester på teknoantropologi på Aalborg Universitet. Og jeg hedder Sine, og jeg læser også på 5. semester på teknoantropologi. Gruppearbejde på Aalborg Universitet er mega fedt og givetigt, fordi man har mulighed for at arbejde flere mennesker sammen, hvor man komplementerer hinandens styrker og svagheder, og man udfordrer hinanden på sine fagligheder, og man bliver ved med at vokse. Altså noget af det, der kan være svært i gruppearbejdet, er jo, hvis man har en idé, som andre ikke brænder for, og at man ligesom prøver at skal overtale dem. Og hvis de ikke kan overtale, så skal man ligesom også kill your darling og komme videre og i fællesskab komme hen til et mål. Og det er også rigtig ofte i de diskussioner, hvor man er dybt uenig, at man faktisk finder et fælles tredje, som er langt bedre end nogle af de forslag, der blev smidt på bordet helt til at starte med. Det hjælper også meget på arbejdsmoralen, at man ligesom er sammen om det. Man er et fællesskab, at man ikke sidder alene med en uoverskuelig opgave, men i det mindste er mange om en uoverskuelig opgave, man så kan lave i fællesskab, og til sidst får et produkt, man ligesom kan stå ved. I går der spiste vi morgenmad hjemme ved Signe, og det gjorde, at gruppearbejdet ligesom startede på en bedre måde, og det, at man sad i et hjem i stedet for på universitetet, gjorde også, at det blev lidt mere hyggeligt.